Jeg så shoppen, der kører lige på fra start. Det er godt, det der. Åh, overlægger. Ja, så ryger returen altså ikke lige ud til Ronaldo der. Ja, det var uheldigt. Ellers er det stadig 1-0. Hurtigt her i start. Oj. Så kommer der mulighed der. Åh, det er den. Hjernet i mål. Ja, shoppen lige før hans egen spiller løber i vejen. Det var godt, det ikke var tilfældet af frustrerende for Jeppe Elko, der ramte overlæggeren tidligere. Men det er godt spillet. Så jeg ikke lige. Det var altså en af shoppens spillere, ikke Ronaldo, der lige trak en forsvarsspiller til sig der. Det gav pladsen til Mbappé, der ligger rigtig bredt, og det skaber det her plads. Oi. Ja, der var tilbage i sæson 1 igen. Ja. Der var en god anden halvleg fra shoppen. OB dominans. Rigtig lav. Ja, fint det her. Lad os se her, der kommer mulighed her. Det er sindssygt. Der er straffe. Ja, det er der faktisk. Godt set. Han kan ikke se. Det er et mind game. Ah, det er så sikkert scoret. Og det her, det må vi bare sige, det har været en af de mest dominerende halvleje, vi har set overhovedet. Det har det. Det er fuldt fortjent. Sygt. Beckmann, sådan Daniel. Ah, så slutter det her. En meget, meget flot præstation. Her shoppen over Jeppe Elko, der dog ville være skuffet over det her 2-0 i første omgang til OB over AC Horsens. Og lige igen. Den er hos Neymar, så kommer der mulighed her. Ja, den bliver for lang, den der. Det er fedt. Ligge spiller sig lidt med de her. Ui! Kanonmål der fra Liggen. Ja, det er herligt at se, at den stadig godt bare kan hjernes ind. Men han har prøvet det et par gange med de her firkantsafleveringer på tredje sidste station, og det fungerer altså godt, fordi det giver lige pladsen ind i banen der. Oj, han giver en mulighed der. Der var den. Oj, og så kommer udligningen hurtigt fra Kravlund. Det er jo altså, ikke ind, det her. Ja, det, og det er en dum fejl. Kom on. Han ligger lavet det. Oj! Eller så to mand der i Mbappé. Bæreste stolpe er der en helt fri. Kommer der. Faktisk godt spillet. Oj! Messi, og det var så altså, skulle måske have valgt venstrebenet der. Ja, jeg slutter det store underholdninger, vi har fået her i den aller sidste kamp på i anden spillerunde. Det står 1-1 mellem Kravlund og Ligge. Ja, det var Randy.